Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi lave FIFA Challenge. Det er stort set hjemmelavet. Vi har i hvert fald ikke set nogen, der har lavet før. Vi går ind på Google Earth her. Så trykker vi, jeg prøver lykken. Så ender vi i Island. Så skal vi tage en spiller fra Island og putte ham ind på vores FIFA-hold. Men det forholder sådan, at hvis den lander på vælg selv herinde. Der er 9 randoms og 1 vælg selv. Hvis den lander på vælg selv, så må jeg selv vælge en spiller så fra min klub. Ja. Så det er det går ud på. Håber jeg forstod. Så sætter jeg lige. Okay, vi begynder nu, og vi trykker jeg prøver lykken og se hvad vi lander i. Capital Museum. Og så søger vi lige op. Vi landede på Northgate, som umiddelbart, eller Capital Museum, som umiddelbart ligger i Kina. Så vi skal finde en spiller fra Kina. Vi lander på Capital Museum i Kina, men det forholder sig sådan jo, at hvis det er, vi lander på vælg selv nu, så kan vi selv vælge, hvad for en spiller vi skal have. Satans. Vi skal have en random, desværre. Random. Der er kun lortespillere fra Kina, så vi tager Wang Shang. Jeg udtaler det 110%. Hende har vi fandme allerede i klubben. Det var godt nok heldigt. Så krydser vi bare den af. Lige der. Vi tager en. Vi trykker prøver lykken igen. Og se hvor vi... Village. Østrig. Okay. Lad os se om vi skal tage en fra Østrig, eller om vi selv skal vælge en fra klubben. Det bliver Østrig. Let's go. Vi tager Sabitzer fra Tyskland. Østrig. Hvad hedder det nu? Det hedder en rush kort. Yes. Vi trykker bare prøve lykken igen. Se hvor vi lander. Argentina. Okay. Det kan blive rigtig godt der. Det kan også blive rigtig lort der. Vi glemte lige at spille, så det gør vi nu. Så det bliver en random. Det vil sige, at vi skal tage en fra Argentina. Yes. Vi går med Messi, fordi at han er ikke the GOAT, men han er tæt på. Så yes, det er det vi går med. Jeg trykker prøv lykken, og så ser vi hvad der sker. Vi ender i Chapsnap. Det er Rusland. Det bliver Rusland, men se om vi skal tage en fra Rusland, eller om det bliver noget værre noget. Yes, vi skal tage en fra Rusland. Ja. Go. Vi tager Mostovoy fra La Liga, fordi at han er den anden bedste spiller fra Rusland nu. Der trykker vi lige. Vi trykker, jeg prøver lykken, og så ser vi hvad der sker. Vi ender i Spanien. Det er jo okay, så kan vi måske få nogen fra La Liga, som linker lidt til Bær eller Mostovoy. No. Lad os se, om vi kan få lov til at vælge selv, eller om vi skal tage en fra Spanien. Nope, vi skal tage en fra Spanien. Vi er også heldige, at vi allerede har Patrick i klubben. Det kunne næsten ikke blive bedre. Jeg har også Puteas i klubben, men nu har jeg lavet hende. Vi skal bruge hende til et eller andet. No. Ja, vi trykker, jeg prøver lykken igen, og ser hvad der sker. Vi ender i Indien. Oh my god. Det kunne næsten ikke blive værre. Det kunne fandme næsten ikke blive værre. Vi kunne fandme godt bruge en vælg selv nu, for det der, det kan vi ikke bruge til noget. Ja, yep. Fuck! Nej, man. Det er det sidste, der måske. Yes, det blev Indien. Så vi skal vælge en fra Indien. Vi undersøger lige mulighederne. Jeg trykker bare igen. Jeg prøver lykken og ser hvor vi lander. Vi lander i... nej, det kommer ikke til at ske. Jeg udtaler ikke det der. Rusland igen. Yes. Fedt, hva'? Vi spiller på hjulet, og det skal bare være en vælg selv. Det kunne ikke blive meget bedre, hvis det var vælg selv. Satans, hva'? Vi ender med Safono på målet. Og nu er det tid til en ny en.
Ja, vi trykker, jeg prøver lykken igen. Slovenien. Ja, okay. Vi spiller på hjulet. Please, vælg selv. Ikke Slovenien. Kom nu. Satans. Vi tager Bjul fra Slovenien, og så kan vi... Nu. Yes. Nej. Vi skal op på top of the world. Laguna Bridge i USA. Det bliver fandme fedt. Wheel. Yes, vi spiller på hjulet. Kom nu! Look at me. Det er fint. Vi tager random. Hvad var det, vi landte? Det var USA. Pisser lort. Vi tager Sauerbrunn. Ja. Det, vi ved ikke lige, hvorfor det vi gør. Sadio Mane. Vi prøver lykken. Alla Grande. Ariana Grande. Las Palmas. Og der har åbenbart været et earthquake herovre, kan jeg sige. Hold da kæft. Så crashede det lige. Nej, det gjorde det ikke. Jo, det gjorde faktisk. Det var lidt noget lort. Nå, vi ved i hvert fald, det var Spanien. Nu lander vi på et eller andet Hong Kong wheel. Ikke. Yes, det blev Spanien. Til jer, der ikke helt så det. Så kører vi. Bare, det er fint. Ja, det bliver i hvert fald ikke vel selv. Så vi skal tage en fra Spanien, og det bliver en højre bakke, og det bliver Cabral. Og jeg, altså, det kunne faktisk også godt være Jesus, når de tænker over det. Eller Pedro Podro. Men Cabral. Vi trykker, jeg prøver lykken igen. Den sidste, det bliver Mount Everest over i Frankrig. Det ligner lidt mere en græsplæne, end det ligner det der. Et familie, hvor de får det der billede fra. Men det, så er en fransk venstre bak, og det bliver Ferdinand Mendy. Så min deal. Vi ses, vi køber holdet. Det er ikke det rette tidspunkt, så vi ses på så. Vi køber holdet nu, og så part 2 kommer ud. Så snart I har liket, kan I fatte det? August, hvor mange likes skal vi op på? Min kameramand, han siger 2-0, det vil sige 20 nok. Og så laver vi en part 2. Og hvis I ikke gider have en part 2, så får jeg fandme en part 2. Vi ses, hej! Nu kører vi! Hold på hænder.